Hej, I to. Hey, I er totalt klædt på til fest. Skal I ud senere? Hvad siger du? Skal I ud senere? Senere... Altså, I skal ikke i byen senere? Nej, eller sådan noget? nej, vi kommer bare her. Det er for os, I har taget så flot tøj. Ja. Hvad vil I gerne synge for os? The Carpenters. Okay. Elsker det band. Lad os høre. 1, 2, 3. Such a feeling's coming over me. There's wonder is most everything I see. Not the cloud in the sky, not the sun in my eyes, and I won't be surprised if it's dream. Everything I want the world to be is not coming through simply for me. And the reason it's here is because you are here. You are the nearest heaven that I see. Piger. Når man går ind til en audition, hvor konkurrencens første præmie er en pladekontrakt til 1 million kroner, så skal man altså forberede sig så meget, at man kan teksten. Men 1 million kroner er ikke særlig meget i dagens Danmark, det er det fandme ikke. Men prøv at høre her, I har jo humor, altså. Det er jo virkelig... I har jo humor, man kan jo se det på. For vi sidder nemlig og griner, ikke? Og I griner, når vi griner, så selvfølgelig er der noget, fordi I er pisse sjove, ikke? I starter med at synge, og den her fedt nok, men ikke noget med nogen tone inden, for I starter selvfølgelig bare. Det er fuldstændig ligegyldigt, om vi starter på samme tone. Fantastisk. Det er altså så, at det er fantastisk, og det lyder simpelthen så sødt. Ja, det lyder som nogle af de der, man kan købe i BR, der danser og synger, sådan nogle små, min datter har. Kult potentiale. Ja, det er virkelig kult, det der. Altså, jeg tror faktisk, hvis I udsendte en single helt selv, så ville I få et hit nu. Det er bare ikke det, vi leder efter til det her show. Nu må jeg lige bede jer være seriøs et øjeblik. Jeg vil ikke høre, der er ikke noget, der hedder vi. Det er dig og mig og okay, vi. Fint. Jeg leder ikke efter det. Er det det, du leder efter? Det tager jeg stilling til lige om lidt. Hvad siger du? I er så søde. Ja. Altså, I er simpelthen så søde, og det er så mega morsomt, og der er noget med accenten og det hele, det hopper. Det er super festligt. Altså. Ja eller nej, Remy? Men jeg bliver desværre nødt til at sige nej til jer. Jeg elsker, det er okay, men det er meget vigtigt for os, vi deltager. Det er så fedt, I kom, og altså, jeg vil gerne have det som, hvad hedder sådan noget, ringetone på min telefon. Ja, der er noget hyldetone over det. Men jeg elsker jer også, men jeg har ikke musikalsk kompetence til ligesom at producere jer på den rigtige måde. Det er fint. Tusind tak, fordi I kom. Ja. Hej.